Den smukkeste heks bliver jeg. Hallo, jeg ved godt, I er hjemme. Søde og rare og skylde, vil du ikke nok lukke os ud? Hugo får aldrig Hugoline tilbage. Hun er min, min, min! Skal vi se, hvad skakten gemmer? Hopla! Kan I lide min nye hjelm? Så se mig dog for.
Hopla! Kan jeg give min nye hjelm? Nu er det altså sidste chance, du. Hurra, vi klarede det. Hello, I don't know.